Mit budskab til havnen og havnens aktører, det er, at når man arbejder med service og vil give den gode oplevelse, så tror jeg mange gange på, at det enkelte touchpoint, og det er mange gange det personlige touchpoint, eller hver eneste gang, man møder en gæst, et medlem, hvad det nu måtte være, at der tror jeg så sindssygt meget på, at det er der, vi skal møde gæsten med. Måske bare et smil, måske bare et glimt i øjet, en hilsen. Grundlæggende så tror jeg virkelig ikke på, at service er særligt kompliceret. Det er ikke raketvidenskab, det her. Mange gange nogle fuldstændig enkle ting. Sørg for at tage godt imod de mennesker, du møder. Sørg for at få dem til at føle sig godt tilpas. Sørg for at skabe den gode stemning. Alt det andet, det er i virkeligheden måske ikke nødvendigvis nemt, men det er til at arbejde med. Det kan vi måske designe os ud af. Men den der personlige oplevelse, den gode modtagelse, det er helt centralt. Et godt eksempel i den her sammenhæng, det er jo Tivoli København. Tivoli København, de arbejder med en fuldstændig enkel 3 meter regel. De siger til medarbejderne i Tivoli i haven, I er ansvarlige for Tivoli i en radius af 3 meter, uanset hvor I står eller går. Det betyder 3 ting. Det betyder, at de skal tage godt imod dem, de møder, smile til dem, sørge for, at de føler sig godt tilpas, som nummer 1. Nummer 2, så skal de sørge for at rydde op. De skal sørge for, at det simpelthen ser pænt ud. Og den tredje ting er, at de skal håndtere de ting, de møder. Om det er nogen, der skal have hjælp, der ikke kan finde ballongyngen, om det er nogen, der har slået sig og skal have et plaster, eller det er nogen, der har andre problemer, så skal de løse problemerne på stedet i en radius af 3 meter, uanset hvor de står eller går. Fuldstændig enkelt, næsten banalt, men konkret og til at arbejde på, og det gør en forskel.